Dette er et åbenbrev brev til forsvaret og forsvarets personel. Vores forsvar, selve kernen i vores nation, og forudsætningen for opretholdelsen af vores nationale selvstændighed, har i de senere år været genstand for et udtalt politisk misbrug. For det første er forsvaret under falske forudsætninger og i strid med international ret blevet benyttet som del af invasionsstyrken i USA's aggressionskrige, og har medvirket til invasionen af nationer, som hverken har krænket Danmark, nogen af Danmarks allierede, eller noget land overhovedet. For det andet er forsvaret blevet omorganiseret på en måde, der de facto umuliggør et territorialforsvar, forsvar, som er forsvarets første og fornemmeste opgave og hele forsvarets eksistensberettigelse. De 35 fly, som forsvaret har købt, for 90 milliarder kroner, er en bombe mod vores forsvar. For det første er der ikke tale om jægerfly, men jægerbombere, hvilket gør dem uegnede til forsvarsformål. For det andet er 90 milliarder et svimlende beløb i en tid, hvor vi ikke mener at have penge til at tage os af vores svageste, og hvor der sker ned på uddannelse og sundhedssystem. For det tredje skal cirka en tredjedel af fly, flyene stå i USA hvad, der naturligvis øh, umuligt gør deres benyttelse til forsvarsformål i Danmark. For det fjerde og sidste har vi ikke fået udleveret kildekoderne til syresystemerne, øh, hvilket altså vil sige, at forsvaret reelt ikke har rådighed, fuld rådighed over flyene. Disse oplysninger er bekræftet af Forsvarsministeriet. For det tredje har forsvaret to gange siden 2014 været udkommanderet til øvelser, hvis formål var nedkæmpelse af en folkelig opstand. Den ene gang ovenikødet med deltagelse af fremmede styrker på dansk jord. Vi har ikke haft en folkelig opstand siden 1534, så det er et ganske bemærkelsesværdigt skridt. Disse oplysninger er også bekræftet af Forsvarsministeriet. Det er fuldstændig i tråd med udviklingen i EU. EU frygter folkelige opstande og har derfor bygget et meget dyrt anlæg i Snøkkersburg, hvor øh, militære og paramilitære styrker trænes, der skal indsættes mod befolkningen. EU's Institut for Sikkerhedsstudier har udfærdiget en rapport, som hedder Urban Vold og Humanitære Udfordringer. I denne peger man på dybere liggende uligheder i fordelingen af økonomiske, politiske og sociale ressourcer som selv er indbyrdes forbundet med fattigdom og understøttelse af globaliseringen og neoliberale makroøkonomiske og politiske processer. I rapporten Perspektiver for Europæisk Forsvar 2020 af samme institut ses opgaven med fremtidige militære operationer blandt andet som beskyttelse af de globalt rige mod spændinger og problemer hos de forarmede. Eftersom den del af verdens befolkning, der er fattig og frustreret, fortsat vil være enorm, hvis spændingerne mellem deres verden og de riges verden stiger med tilsvarende konsekvenser. Oversættelsen er taget øh, fra det øh, nu hedengangne modkraft, men det er altså ordlyden, den nøjagtige ordlyd, af en rapport udarbejdet af et EU-institut, nemlig Institut for Sikkerhedspolitiske Studier. Man kan heraf forstå, at det, det erklærede mål, for de politiske magthavere at øge uligheden og elendigheden blandt de befolkningssegmenter, som man ikke længere mener at have brug for i, i den neoliberalistiske økonomi. Det var Nürnberg-domstolens vigtigste fund, at hver embedsmand, civil som militær, bærer et personligt ansvar for sine handlinger og dermed for de krænkelser, som han måtte begå mod international ret og mod menneskerettighederne. Hvad enten han er militær, militær eller civil. Også selv om sådanne krænkelser er beordret af hans overordnede og er i strid med gældende nationalret. Politiet og de militære ledere må derfor forvente, at de kan drages til ansvar for krænkelser af borgernes umistelige rettigheder, herunder drab, ulovlig frihedsberøvelse, formuetab osv. Hver enkelt soldat må spørge sig selv, om det kan være i overensstemmelse med hans samvittighed, hans ære og hans pligt at medvirke til undertrykkelsen af krænkede borgers berettigede protester. Det må medtages i disse overvejelser, at de efterhånden lovløse efterretningstjenester vil placere agent provokatørs mellem de protesterende, som vil begå vold og herværk for derigennem at skabe en prætekst for militær eller politimæssig indskriden over for de protesterende. Hver enkelt soldat må gøre sig klart, at han først og fremmest skylder sin loyalitet ikke de til enhver tid siddende politiske magthavere, ikke regeringen, ikke dronningen, men folket repræsenteret ved grundloven med de tillæg af internationale traktater, som i henhold til forfatningsretten er en del af grundloven. Herunder ikke mindst FN's menneskerettighedscharter, den europæiske menneskerettighedskonvention, Genève-konventionen og andre internationale konventioner om krigsførelse.